Det vi ser her i baggrunden, det er en virtual reality model af et vandværk. Og i Kryer, der har vi arbejdet med at inddrage virtual reality i vores design af nye anlæg. Formålet med det er at prøve at få flere øjne på designet i en tidlig fase, så det ikke kun er ingeniørerne, men det er også driftsfolk og de folk, der skal have deres almindelige gang på vandværket, rengøringsfolk, arbejdsmiljørepræsentanter osv. Gevinsten er selvfølgelig, at hvis man kan opdage nogle uhensigtsmæssige ting eller nogle fejl måske i en tidlig fase, jamen, så er det langt billigere at rette, end når værket er bygget.